Hej og velkommen til mig og Rasmus' matematik-show. Først vil jeg starte med at regne det der regnesæt ud. Det bliver 2 gange 2 lige med 4 nederst. For oven er det 1 gange 1. Det giver 1. Så vi det tal her. 1 fjerdedel. Og så vil vi så gå videre og uddybe det ligesom lidt mere her. Hvor vi lige tager 4 gange 3, for vi tager de øverste. Og det giver så 12. Så det giver 12. Og så tager vi så 9 gange 8. Hurtig gange hovedregning. otte. Det giver 72. Lynhurtig hovedregning. Og så kan vi godt forkorte den lidt. 12 gange. Kan vi forkorte det? Det giver så Vi forkorter. Og så regner man så ud med 1 sjettedel. Parenteser. Og nu er jeg ikke inklusiv. Hvor er munkemanden?